Det er ikke den Nå, sove Lisbeth, så omkring gå ind og gården. hente spray til den mand i den gule flaske. Nej, jeg kan også se. Hunden kan ikke tåle. Pas på, hvad du siger. Kan du nu heller ikke høre? Pas på, hvad du siger her. Det er videofilm, darling. Ja. Og så springer han over på. Ja, nej. Hvis der går ild i dine bukser, så griner jeg. Det er noget mavedans. Hvis der går ild i dine bukser, så griner jeg. Du siger bare til mig, at der går ild i dine bukser. Det er ikke første gang, vi har bål her. Sofus. Du skal ned i flammerne. Hey. Mm.